Hvad sker der? Mit liv er crazy daisy, Californication. Baby, baby, det er guddommeligt. Amen. Jeg zigzagger mellem mennesker, forklædt som normal. Gag i nat, nat er gal, ærligt talt. Den sildesalat, der bryder mine skuldre. Glimter i solen, gør mig lige det coolere. Tynger mig på samme tid ned, så jeg må smide mine lænker. Kærlighed før business, kunst før mennesker. Jeg taler før jeg tænker, og det sover mine nærmeste. De ved det siger mig ikke det fjerneste, hvis ikke det er det ærligste. For her er folk så travlt med, det er sgu utroligt. Stille og roligt, man, stille og roligt. Smid tasken om bag, lænder tilbage. Der er penge i handskerummet nok at tage. Kop holder til din kaffe, smil i din mundvig. Yeah, situationen er gunstig. Fortiden i bakspejl. Derfor jeg synger. Mens du tager det, en dag tilbage. En dag tilbage. En dag tilbage.